Hey mig her. En ung rapper disser mig, eller hvad? Jeg ved ikke om det er diss. Nissen katalog. Jeg kan se at jeg er i thumbnailen. Bliver disset? Bliver jeg får jeg ros? Hvad fanden sker der? Like, lad os se hvad det her der er. Jeg er selvfølgelig fucking nysgerrig. Hvorfor er jeg i den thumbnail der? Lad os tjekke den ud. Magt der ikke hører mere Basilas. For jeg bliver skør af Adidas. Hold en hånd for min øre, kom please. Lad os gøre for pizza, sør drangillas. Okay. Og jeg ved du ikke tør bare gigas. Få den til at larme som Ninas. Yes. De er bare en flok hund, der ikke kun får en kron, så de gør. No. Sådan en vild bas, hun tronkulerer dem. Men nu valgte mig, for jeg er god lige for at komme til algebra. Og jeg har en flot tast, der kunne passe dig. Men så helt hun troede hun kunne lide ham, men hun valgte mig. Altså lige ham, valgte mig, valgte mig. Så selvom at lydmæssigt, så er det her ikke sådan lige, du er top notch, så lyder det virkelig til, at der er en gut her, der har lyst til at skrive nogle bars. Så nu håber jeg virkelig ikke, at det er fucking diss, han har skrevet til mig. Let's go. Og jeg har en flot tast, der kunne passe dig. Men så helt perfekt kunne du kalde mig. Så hvem er god? Jeg er god, vi er god. Du kan finde beviset her og lige nu. For der overgreb på beatet, kaldte det me too. Og jeg råber free til det frie mikro. Jeg sagde til min datter, det fuck you, pay me. Hans reaktion til det statement var crazy. Og på stolen kom i gang, ikke være lazy. Spar en fisk, der skal let's go. Jeg sagde til min datter, det fuck you, pay me. Hans reaktion til det statement var crazy. Okay, så nu var der faktisk en, der brugte det der fuck you, pay me. Hvor der var den her sådan double entendre, og mit navn blev nævnt også. Og så har de skrevet på Genius, Dardash betyder bror, men rap YouTube kanalen Dardash har samme navn. Næsten laver en reference til kanalen her. Fuck you, pay me er en reference til den legendariske scene fra Goodfellas og alle de her ting her, du ved. Og så har de skrevet, dog har pay me også en homofon betydning, nemlig pay me som er ejeren af Dardash kanalen. Pay me laver reaktioner til primært dansk rap. Jamen lad os da lige høre det igen. Jeg sagde til min Dardash, det er fuck you, pay me. Hans reaktion til det statement var crazy. Og personen kom i gang, ikke være lazy. Spar grisen, der skal gro, der skal penge i. Lad mine ord blive kendt som en kendis. Dem jeg leverer, ligesom jammies. Vi skal have flere, det er en fetish. Hvad er det, hører ventlige eller maybes? Hvad er det, hører ventlige eller maybes? Bro, tændelige, vi skal fest, hvor min hand i. Lægger sjæl i, jeg er den bedste, jeg er ikke heldig. Vi som er spansken, for vi sexy og wavy. Den er halvt ind, for jeg har Gucci og Fendi. Har sure øjne på dig, men jeg er langt fra fjendtlig. Spørg selv mine venner, de vil sige, at jeg er venlig. På tid, de får øje på mig endelig. Ej, jeg glæder mig til, at næsten han får lavet noget med altså hvor at lydbilledet er poleret, og der er styr på det, fordi han kan jo søge godt rap jo. Der er masser af gode referencer og fine rim hele vejen ned, altså sådan. Nissen har jo styr på det. Men lyden er sådan. Ja, den. Det skal der i hvert fald styr på, og så kan jeg vide, om han ikke godt kan få lavet noget med kvaliteten i dag. Hold kæft, for det egentlig også betyder meget, det der med sådan, hvordan man præsenterer sig selv, fordi han står med sådan et, du ved, halsteklæde rundt om hovedet. Med sådan en egentlig forfærdelig grim væg i baggrunden. Hvis det her var blevet præsenteret i sådan det der lidt mere sådan klassiske opdateringsvideobillede eller i et studie eller noget, så havde det også givet et andet udtryk. Men det kan også godt være det mening, at det er sådan noget lidt lol-agtigt noget. Jeg har aldrig fået musik i skolen, men nu er der bare på mikrofonen. Hvis min dansk lærer min passion, men nu så det slet ikke nogen. For hvis hun havde, havde hun sat mig på stolen og sagt til hele klassen, ham jeg hans og kroner. Fuck. Det var nok ikke intention, men hvis jeg viste mit tekst til Tasha, ville hun godkende. Og sige, Max, hvor har du hovedet hen? For dit talent, det kunne vi godt bruge han. Og jeg vil svare, okay, så lad os gøre det. Fuck jeres dansk lærer, jeg har bars, der kan snøre dem. Og de ved, hvad det kan gøres til. Jeg ender i fucking kanon og jeres pensum ligesom Jørgen Let. Har ikke taget noter til mit pensum, men inden jeg bliver færdig, jeg er nok selv blevet en del af det. Det bliver passive income, og jeg får peace af det. Og de ikke fandt mig før, nu det gør dem ked af det. Okay, men så både et fuck dig og et skud til Nissen. Fordi at, der er styr på det. Der er nogle ting, der skal justeres. Jeg har sagt tingene undervejs. Skriv, hvad I synes om det. Fungerer det? Hvordan har I det med det? Der er der hele vejen. Tak fordi I så med. Peace.